Hej. Da jeg var barn, så fik vi næsten altid kartofler på bordet, når vi skulle have aftensmad. Og selvom man godt kan dyrke kartofler i Danmark, så stammer de faktisk fra det område, vi skal hen i dag. Vi skal nemlig til Sydamerika, og nærmere betegnet til Peru. Peru går det meget bedre. Der er mange flere, der får arbejde, og der er mange flere børn, der kommer i skole. Men der er stadigvæk rigtig, rigtig meget fattigdom. Og det betyder også, at ikke alle bare lige kan få kartofler på bordet, når de skal have aftensmad. Der er faktisk nogen, der er så fattige, at de føler sig nødsaget til at begå noget ulovligt for at kunne få fat i mad. Nu skal I møde en pige, der bor i en børneby i Ayacucho. Og hendes mor og far, de sidder i fængsel begge to. Nu skal I prøve at se, hvordan det ser ud, når hun skal hen og besøge dem. Og prøve at se, hvor meget hun glæder sig. Mit navn er Mariella, og det her er min SOS-mor, Elsa. Jeg har boet hos mamma Elsa, siden jeg var 5,5, fordi begge mine forældre sidder i fængsel. I dag er jeg på tur sammen med de andre børn fra børnebyen. Vi skal besøge vores forældre i fængsel. Jeg er meget spændt, fordi jeg kun ser min mor og far hver anden uge. Vi skal igennem en hel masse døre og sikkerhedshegn. Det er okay, fordi vi børn er sammen og har hinanden. Først besøger jeg far. Jeg kan slet ikke vente med at give ham et stort kram. Bagefter går vi over til mor. Hun får også et stort kram, og hun er meget glad for at se mig. Vi får alle sammen lov til at være i gården. Her spiser vi, og vi hygger os. Jeg har savnet det meget. Mamma Elsa og jeg fortæller mor og far om, hvordan det går i børnebyen og hvad vi har lært i skolen. Men der er også tid til leg. Mor er rigtig god til at svinge shippetov, og hun virker glad. Mor er ked af, at hun ikke kan være sammen med mig hver dag, men rigtig glad for, at mamma Elsa passer på mig, når hun og far ikke kan. Det ville være rigtig dejligt at være sammen hver dag, men det er rigtig rart, at vi kan ses hver anden uge, selvom de er i fængsel. Om 2 år kommer mor ud, og vi glæder os til at være sammen igen. Mariella kan ikke bare besøge sin mor og far, når hun gerne vil. Hun kan heller ikke bare ringe til dem, selvom hun savner dem. Heldigvis så har hun fået en rigtig, rigtig god SOS-familie og en sød SOS-mor, som hun skal bo sammen med, indtil hendes egen mor og far kommer ud af fængslet. Nu kunne jeg godt tænke mig, at I lige snakkede lidt om, hvad det vil sige ikke at bo sammen med sine forældre. Og kan man egentlig være en god forælder, selvom man ikke bor sammen med sine børn?